Hej, når du opdaterer til Windows 10, og du har en Pinnacle Studio 16, eller du har reinstalleret eller har en Windows 10 computer, hvor du gerne vil installere Pinnacle 16, så når du går ind i programmet, så kan du risikere, at du får den her operativsystem blev ikke opdateret fejl. Den her fejl, den kan man godt fjerne. Det er ikke alle problemer i Pinnacle Studio, det løser, men man kan i hvert fald bruge programmet. Det kan godt være, at det går lidt mere ned. Der vil jeg anbefale, at man så opdaterer til en Pinnacle Studio 20 efterfølgende. Hvis du siger OK til den her fejl, og så går ned i søg og skriver regedit, inde i Reddit, der skal jeg lige lukke alt det her. Inde i Reddit, der har du de her undermenu eller menupunkter. Inde i den her menu, der skal du ind under HKey Local Machine, under Software, ned under Wow 6432 Note, og her der finder du så Avid. Og under Avid mappen der skal du finde Studio 2. Så går du ind i Studio 2 mappen, og der kan du se, at du har nogle forskellige nøgleværdier. Og der skal du så ind og have en versionsnøgleværdi, hvis ikke du allerede har det. Den skal hedde version NT. Ny strengværdi. Nå, den skal selvfølgelig bare navngives version NT. Når du så har oprettet version NT, og version skal være med stort, og NT skal være med stort, så højreklikker du på den og redigerer binære data. Binære dataen, den skal så stå til 0000 skal blive der, og så sletter du de sidste to nuller, og så skal den hedde 0602 i stedet for. Så siger du OK til det, og så kan I se, at værdien har fået et lille E her. Når man så lukker Reddit og går ind i Pinnacle Studio 16 og kører den, så starter den op, som du tidligere har gjort. Som sagt, så kan der være nogle små problemer med det, når du kører det, at det går ned og sådan noget. Så det er ikke en skudsikker løsning, men den kan i hvert fald rette lidt af problemerne. God dag.